Hej, jeg hedder Kim Vendenborg. Fokus, udvikling og nytænkning. I FOB, hovedbestyrelsen, arbejder vi for tiden med strategien 2030. De 4 søjler: boliger, beboerdemokrati, samfundsansvar og økonomi. I vores strategihus bliver jo genbesøgt for blandt andet at afsætte delmål, så vi kan holde fast i vores vision for FOB. Dette er også en god anledning til at få inkluderet nye medlemmer i hovedbestyrelsen i den løbende proces med strategihuset. Fokus på de 4 søjler i huset er vigtigt for at tage vores vision, så det kan ligge stabilt på toppen og skabe et godt fundament for fremtidens FOB. Jeg sidder i underudvalget for nybyggeri, renovering og bæredygtighed, som blandt andet kigger ind i tilstandsrapporter og vedligeholdelsesplaner for vores afdelinger i FOB. Tager vi udviklingen af fremtidens FOB, så sker det jo ikke lige hen over natten, uden en fokuseret indsats og at lytte til beboerne i FOB. Jeg synes, at FOB har rykket sig et godt stykke imod dette i min valgperiode. Hvordan ser fremtidens bolig ud? Ja, nyt spændende projekt er på vej, som jeg personligt ser frem til at følge og være med i. Forestil jer omdannelsen af en ældre bolig i FOB til en tidsvarende bolig for dagens familie. Jeg har siddet i hovedbestyrelsen i 5,5 år. I denne tid er blandt andet Majbrit, Gunvar og Steffen kommet til, og det synes jeg har styrket administrationen igennem nytænkningen, samt givet et bedre beslutningsgrundlag for hovedbestyrelsen. Ser jeg tilbage på mine 5,5 år i hovedbestyrelsen, så har lige netop nytænkningen og udviklingen og øget fokus været mine keywords. Jeg ser fortsat potentiale og muligheder for udvikling i FOB. Derfor genopstiller jeg til hovedbestyrelsen og vil fortsætte med at skabe fremtidens FOB gennem vores visioner sammen med jer, beboerne i FOB. Mit navn er Kim Vendenborg.